Hallo alle sammen, velkommen tilbage til Dark Souls 3. Og som I kan se, er vi nu i Irafels Dungeon, hvis I ikke ved her præcis, hvor det er henne. Jeg fik videre en kammerat nu, og jeg spurgte lidt ind til, at det er her, jeg skal bruge den her Path of the Dragons. Og igen, jeg ved ikke, hvordan jeg vil regne det ud. Selvfølgelig, der er godt nok en tekst her, indså jeg. Og så viser den det, så der er nogle hints i det her spil her. Og det her, der er et nyt område, og så har jeg også hørt som boss i det område, så jeg er meget nysgerrig, hvordan det kommer til at gå. Så ja, lad os komme i gang. Jeg ser virkelig frem til at se, hvordan det her virker. Og jeg formoder, det er her, hvor der er åben, så lad os se. Lad os se, hvad der sker. Jeg fik bare at vide, at jeg skal bruge den, og så putte O. What? Oh, what the hell? Oh, okay, what? Okay, Dave, hvordan vil jeg kunne regne den ud? Der er jeg altså glad for, at jeg har nogle gode venner, der kan virkelig fortælle mig, hvad ting jeg misser. Jeg har allerede for at vide, at jeg misser en del faktisk allerede, men jeg er glad for, at de her ting her misser jeg ikke. Jeg ser så meget frem til at prøve det her spil her, efter den her serie her, fordi... Øj... Hvordan vil du have kunne regne den ud? Hvor er vi så henne? Jeg har været meget væk, hvad der er i det her område her, så... En klokke! Og det minder mig om, det, når du bestiger bjerg. Du smider en sten på toppen for at vise, du har været der. En klokke, og det er meget Dark Souls 1-agtigt. Vi er måske det der slot, vi så ved udkanten af bjerget. Og det skal nok blive fedt, det her. Jeg ser frem til det her nu. Der er flere af de der slangefolk, ser det ud til. Au. Fik jeg ikke læst, det var sådan en eller en dragon nu, så... Ancient Dragons? Nej. Igen, jeg fik ikke læst det, fordi jeg blev angrebet. Forhåbentlig er der et bonfire i området. Okay, så de her slangefolk, er der krybdyr? Nope. Lad os prøve at se, hvad der er herhen først. Damn. Okay, det må jeg jo sige. Det her område ser rigtig cool ud. Det er som om, det flyver, men det står bogstaveligt bare på bjerget. Og der er den her klokke, der ringer igen. Wow! Wow, de kan skyde ild. Au. Bastard. Jeg ved lige, jeg vil lige tjekke, hvad der er herovre først. De er alle, som skyder. Au, okay. Skjoldet frem næste gang. Og så er der deroppe, okay. Joink. Det vil være så, hvis jeg dør. Lightning Gem. Dem ser jeg ikke ret tit. Okay. Lad os få charged mod dem her. Sådan der. Au. Oh, wow. Nej. Det var pinligt. Jep, så skal vi helt tilbage, skal vi ikke? Det var pinligt, det må I sgu så ud. Okay, men kommer her, okay. Ancient Dragons Path, var det. Eller Park. Path, ja. Okay, damn, det var pinligt at dø der. Damn it, okay. Sådan er det bare.
Ja, man er sgu lidt dum i gang imellem. Okay, vi prøver det igen. Så gemmer de sig her på hjørnerne her. Bastards også. Så kommer der to. Okay, så prøver. Meget bedre. Jeg dropper de egentlig. Og de dropper også lightning gems. Fantastisk. Jeg kan godt tænke mig at prøve faktisk at lave et godt lightning våben. På et tidspunkt. Nå, nok snak. Nu prøver vi. Se, man skal bare dodge til siden. Ugh. Så en bagud ting. Wow. Se hvor let det er, når du faktisk prøver ordentligt at gå imod dem. Sådan der. Ser ud til, at jeg kommer til at have nogle problemer der. Hvordan ser ud til, at der var en god håndfuld af dem her? Det er da død. Noget liv. Tanchunk, okay. Så kommer han tydeligvis en klokke derfra. Interessant. Jamen så kommer jeg til at blive i det område her, når jeg dør. Og der var et bonfire der. Åh, det er virkelig pinligt nu, fordi... er det ikke utroligt. Hvad har vi her? Er den bare nice? Jeg synes også lyset... Sådan der. Godt. Kom lige til at ramme musen. Lad os se, hvad der er herinde. Det her mystiske. Jeg gør lidt et drageledet til tema. Jeg elsker drager. Hvad skulle den her? Meget nysgerrig om den klokke har noget betydning her. That's a big dude. What the hell? Okay, kan jeg snige mig bag ham her? Okay, tager vi stille og roligt. Hvis vi gør... Det skulle jeg ikke have gjort det der. Det er så dumt, jeg kommer til at gøre den her knap forkert. First two hands. Sådan der. Så... wow. Okay. Lad os prøve noget pyromancy. Wow. Du slår hårdt. Pas på den her. Okay. Damn, du er en stor fyr. Tak for det. Okay. Jeg håber ikke, der kommer for mange af dem. Ancient Dragon Great Shield. Og bonfire lige dernede. Godt. Okay. Ikke noget der. Godt. Så tydeligvis lukket. Og så ind om det her område her er lidt mere sandgroft farvefim ser det ud til. Passer også godt. Open the door. Jeg ser, hvad der er herinde. Der er en af de der nøgler der. Nøgler, klokker. Jeg kom i tanke med, jeg tror ikke, jeg ristede, hvad bonfire gjorde til det. Nope. Og der er også en ting, jeg missede der. Men der var en lille klokke. Det er måske den, man skal ringe på. Okay. Og hvis jeg gør det, så kommer der fjender. Jeg vil godt lige rest for at være sikker på, at jeg kommer til at være her næste gang. Okay, så der er nogle ting der, men de ignorerer mig godt. Jeg kan bare løbe forbi dem der. Og lige så kan jeg se, hvad det... okay. Han gør ingenting. Fint nok. Try lightning. De er måske svære for lightning eller sådan noget. Try dash. Fedt. Try dash? Hvor er det den der statue her? What the hell? Det er en fed statue, det der.
Damn, det ser godt. Oh, that's a dragon! Oh, nej. Ancient Fireman. Oh, jeg skal kæmpe med en drag. What? Okay, allerede god start. Ja. Oh, shit. Item? Nej, oh god, du er stor. Men det var... Bare skade af den, ikke? Au. Au, okay. 23. Det var jo ikke skid. Oh fuck. Måske skal jeg ringe på klokken så. Attacked. Nope. Det skal jeg ikke. Oh god. Den er virkelig stor. Åh, oh, for helvede. Ah. 23 damage. Og jeg vil lige sige, det er et meget stærkt våben for mig allerede. Oh, what the hell. Og det her kommer til at blive en svær bosskamp. Jeg vidste ikke engang, man kæmpede mod en drag som en boss. Til det er en stor forkvæg. Eller wall, tænker jeg. Og nu er jeg ked af, at jeg røg imperen der før ved de der små nogen her. Okay, Jeg kunne ikke ringe på nøje. Klokken ser ud til, så hvordan gør jeg det her? Okay, den dukker ikke op, før jeg går længere frem. Okay. Er der noget, jeg skal bruge? Statuer og drage sig til tydeligvis. Kan jeg prøve lige igen? Jeg kunne skyde den med pilen måske. Ah, det er ikke hovedet. Oh, okay, hanen. Au, wow. Au, den hale går virkelig ondt. Dammit. 111. Det er ikke mig damage. Det er ikke skid til det til. Au, og den hale der kan være et problem. Det er også en awkward kamp at kæmpe med sådan her. Nej, okay, vær. Jeg gav god damage før. Måske skal jeg ramme hanen på nogen måde. Men jeg er ikke helt sikker. Prøv lige igen. Ej, det er alt for awkward. Oh, hej. Vind, er der fjender også? Okay, kan jeg gå herind som dækning? Lige for at finde ud af, hvad jeg skal. Oh, nej. Oh. Au. Oh. Jeg kan ikke lide at bare fjender her. Au. Okay, giv mig lige noget liv igen. Yep, den spyder sig ind. Selvfølgelig gør den det. Okay, jeg fik det. Okay, lad os lige se det her an. Kunne jeg måske skyde en pyromancy efter den og se, hvad der sker? Åh, det virker ikke. Kom her, så er jeg lige kramme dig. 19. Wow. Okay, det går ikke det her. Måske er der en crossbow, jeg skal skyde den med. Fordi jeg gav god damage af før. Nej! Oh shit, der er ild. Au. Okay, det skal vi ikke. Okay. Så den der drag her. Ja, det her en står i ren. Oh god. Det er sikkert godt, at man kan gå en vej her. Okay, jeg går den her vej her for at se, hvad der sker. Er der skadet den? Hvorfor skadede jeg så godt i regnbær? Det var halen. Shit, hej. Nej, jeg sidder et dårligt sted. Jeg kunne ikke rulle væk. Okay, Den her, den sidder jeg godt nok og grubler lidt på. Det kan være, der er en form for dragonvåben længere op, man skal skyde den med for at give den damage. Sådan ligesom i, jeg kan ikke huske spillet, der var et spil, jeg spillede, tror jeg engang. Hvor man skulle hen til en stor dragon crossbow. Nu prøver jeg lige igen. Jeg prøver lige at løbe over, så se om jeg kan skade den. Nej, prøv lige igen. 20, oh god. Jeg ved ikke, hvordan jeg skadede så godt før. Okay, hvad er der? Vi kan lige tjekke, hvad der er herovre.
Oh, god damn. Vent, er det en blinket? Det er en blinket. Shit. Der er engang en trap her. Nej. Åh! Oh. Okay, jeg skal væk fra det område her. Yep, jeg skal væk. Nej, sidder jeg fast i det her hjørne her? Please, please, please. Kan jeg ramme det i hovedet? Nej, det kan jeg godt droppe. Okay, der skal noget mere til her. Okay, jeg tager og gæt på, at der er et våben et sted, jeg ikke kan se. Hej. God. Jeg havde glemt jer. Au. Sådan der. Okay, han siger gå til vejkrolling. Okay, så lad os prøve at gå den her vej her. Jeg må lige se, om jeg kan finde et våben så. Dragen følger tydeligvis ikke efter. Wow, her. Okay, her. Så kommer der nogle fjender lige her. Oh wow, nice hit. Godt. Der er måske herop. Eller... Og jeg er så bange for, hvis dragen lige pludselig kommer. Det ikke er fucking flyve. Det, okay, det er ikke en drag, det er en vrejvind, men for mig er det en drag. Au, au, wow. Hvor er I virkelig irriterende, I der folk der med de to daggers der. Øj. Så kan jeg ikke dø flere gange til dem. Small shield. Skal jeg herhen? Men hvor er dragen hen? Hallo? Sidder det bare der og chiller? Jeg har ikke engang set våben et sted. Er der noget her, jeg mest forstår? Okay, min pyromancy virkede ikke. Skal man på lightning måske? Drager har altid været svag over for lightning, sandt? Au, wow. Du svingede sindssygt hårdt med den økse der. Holy crap, du havde mig i liv også. Okay, du får lige en til. Au, wow, du slår ekstremt hårdt. Damn, du hittede mig, bastard. Okay. Jeg skal fucking den vej der, okay. Altså skal man måske på lightning, der stod godt nok lightning. Og det er da lidt øve, hvis man skal bruge en bestemt elementtype. Måske skal jeg ramme hovedet. Jesus. Damn, det er da stor. Er det nok godt ned her? Nøp, det kan du ikke. Hvad med hjørnet herovre, bare lige for at tjekke. Det var en dumme idé. Au. Jeg blev ramt af inden virkelig. Jeg kan så klart skyde det igen. Væk. Hej. Væk. Wow. God damn it. Okay, dig dropper jeg. Okay. Det er fucking nervepirret, fordi jeg er så bange for, hvis den drager lige pludselig op. Men det ser ud til, at den chiller mig. Au. Nej, du skal... jeg hader de her. De her slangefolk slår virkelig hårdt. Den er også mere nødt til at bruge skjoldet lidt. Så er jeg nødt til, okay. Nå. Jeg kan ikke gå lige. Dog, men jeg kan gå lige ud, ser du til. Hej. Jeg havde næsten glemt dig. Hvor den kom du egentlig fra? Deroppe. Okay. Så ringer, hvad står der her?
Og skal jeg derover? Hej! Nej. Au. Stop med de der fireballs der. Du er da en kunt. Wow, what the fuck? Hvad var det for et våben? Nyt våben. Wow. Wow, jeg er næsten død der. De her enemies er tough. Damn, jeg lige før jeg vil bruge en ember på det her. Okay, der løber jeg. Dragen er alle reaktion. Kan jeg gemme mig her? Hvem pokker ham bare derop? Nej. Det er en derop. Bastard. Okay, så har vi den her. Ild. Shit, det så det. Sådan der. Og der. Kan få. Okay, vi kan ikke gå herind, vel? Nej, det er en del af lukket område. Op ad trappen. Der er folk, der døde der, men det er op. God, hvor er dragen. Jeg kan ikke se, hvor vi går hen. Rolig. Skal vi herover? Var hele hen ved enden her? Ja, okay. Hvad vil de have, jeg skal gøre igen? Der er beskeder der, skal jeg. Skal jeg måske hen og slå på den eller sådan noget? Nu går jeg. Tag det roligt. Rolig kammerat. Okay, hvad står der? Weak head. Head. Push. Okay. Se. Tag det roligt. Rolig. Okay. Ja. What? Damn, det var meget damage. 7-8.000. Wow. Hvor blev jeg lige teleporteret nu? Chill, kammerat. Hvor går vi nu hen? Og det er selvfølgelig, var det nemt bare med hovedet, så måske derfor, jeg skadede dem før. Emre stort, nice, tak. Wow, de kan jo lige teleportere folk herind. Okay, og der er et bonfire. Fantastisk. Holy crap, alle de souls. Damn, 100.000. Klokken drænger igen. Wow, bonfire. Hold op. Jeg vil meget gerne tilbage og kigge på det område, for jeg føler, jeg missede noget. Jeg kan altid lige gå tilbage og kigge. Jeg går lige tilbage til Firelink nu. Okay, dem lige hurtigt. Intelligence will increase min damage også, kan jeg se. Jeg vil godt prøve min intelligence op på 25 nu. Sådan der. Det kan jeg også gøre, at jeg får flere spells. Dragen havde ikke... Hvad fik jeg egentlig af dragen igen? Jeg synes ikke, det var en soul, det var noget andet. Dragon's Heartstone. Dragon Tone Stone. Torso and Rogue like a Dragon. Det var måske en diator, jeg fik. Det må være den der.
Fair nok. Jeg må også indrømme. Det burde ikke have taget mig. Når jeg ser det, så kan jeg godt se, at det er simpelt nok, du skal derovre. Men jeg tror lige til, at du skal tage et våben. Hvad med den klokkering? Har det noget at sige? Hvor... Hej. Er du en invader? Nej, du er ikke en invader. Oh, wow, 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 wow. Hvorfor vil alle skade mig? Oh, du har lightning våben. Au. Au. Rolig nu, kammerat. Sådan der, og der. Der. Nej. Åh, jeg er alt for ivrig til at angribe. Jeg klarer mig så dårligt lige nu. Gudskelov, sporene er her. Okay, vi prøver lige den der igen. Han spawner her hver gang. Kan jeg så backstabbe ham fra starten af? Okay, det er cheeky lidt, men hør, jeg gør det. Og... Sådan der. Så simpel en karakter, når jeg lige gør det sådan der. Sådan der. Ja, okay, jeg var nem nok. Dragon's Blood, Great Sword. Fedt. Oh no, no, you got to be kidding me. Nej. Er det sådan, okay, der er en spellcaster, må det være det her. Hvor er der en spellcaster? Hvor er der en? Jeg synes, jeg kunne høre de klokkespil der. Derovre. Wow. Okay. Det er værd, kammerat. Du tror nok, du er sej, men nej, au, au. Og du skal dø, og du ser utrolig sej ud også. Og endnu en af de her slangefolk. Okay, er vi okay, kammerat? Er vi cool? Er vi cool? Godt, så jeg går, okay? Ja, okay. Jeg tror, jeg befriede ham. Nej, det tror jeg heller ikke, jeg gjort. Okay. Lift ned. Måske det er fra starten. Okay, jeg kan lige, jeg er lige kommet til det område her, og så er jeg allerede død en håndfuld gange. Yep, vi er her nu. Okay, fandt en genvej. Godt at høre. Okay. Lige kommet til det område. Slangefolk, der slår mig på mig til, og der er gigantiske drag-vrivens her. Ui. Og der er... Sorcerers, der kom med fortryllelser, hvor de somner de her folk her. Det er tydeligvis ikke en invader. Og jeg har ikke noget at beundre de her steder her, fordi... alle sammen, de har de her dragon stands her, og de er alle sammen drager. Jeg kan ikke komme tilbage her, så lad os prøve at kigge herned. Hvad der er her? Men så kommer vi bare op her igen, gør vi. Jop. Den er lukket. Der er et item der. Okay. Og der er et item lige her. Og kan vi? Dunkslayer spear. Oh my god. Jeg skal lige tjekke det våben. Er det det våben, jeg tror det er? Lad mig tjekke. Hvor er den der? Det der. Det ligner... Men jeg er ikke sikker. Giv mig lige et øjeblik. Der. Der. Husbier. Orange, det er Orange spyd. Jeg elsker det spyd faktisk. Two-handed frost. Support. Lightning frost chance. Ja, det er den. Nice. Hvad kræver det igen? Det kræver styrke, intelligence. Også noget faith, men ikke på stats. Så jeg kan praktisk bruge den. Lige tage et kig på den. Yep, det er den. Det ser godt ud i det her spil her. Så ikke helt klart. Det våben kunne jeg også rigtig godt lide at bruge mig af. Nice. What? Hvad se. Så godt. Det skal jeg lige huske en gang at prøve også. Det er fandme fedt.
Okay, lad os lige se, hvad der er hernede. Åh, der er flere af de her. Nope, ingen genvej her. Oh my god! Du er som skildpadde næsten, eller hvad er delen? Au, wow. Den er, wow, den her ice effect er faktisk ret god på dem her. Jeg giver lige den der ekstra damage. Lad os prøve... Nej, åh, oh, jeg trykker forkert. Åh, oh, jeg blev ved med at trykke forkert. Hvad laver jeg? Åh... Oh. Sådan der. Godt, lad os prøve nu. Det er så fedt. Det er jo mere. Mere jeg bruger det, elsker jeg det. Så er det et godt våben af det her. Jeg elsker sejften. Det tager mig lidt tid at vende mig til en smooth, men øj. Sådan et dejligt våben at tilfredsstille. Ikke indtil jeg. Jeg er faktisk nysgerrig. Kan du nu one-shotet? Lad os prøve. Nej. Der lige giver mig selv liv. Den er klokken af mig nysgerrig, om det har nogen betydning i det her. Au. Nej. Jeg hader, når du gør det der. Wow. Wow. Så lærer jeg den. Damn. Jeg tror, gutter, det her det er faktisk nok for nu, fordi... Jeg har allerede brugt tid, kan jeg se nu, og jeg tror godt, jeg vil bruge lidt mere tid til næste episode på at klare det område. Så, og så plus, jeg så lige solen. Praise the sun. Og jeg tror lige, jeg kører det i næste episode, så. Det var en fed kamp, den drager der, hold kæft, og det her område her, det var fedt. Men jeg klarer det område næste episode. Damn, det var en fed kamp. Kæmpe mod en drag, så kører det bare fantastisk. Jamen fedt. Hvis I kunne lide det her, giv et like, en kommentar, og så subscribe, hvis I kan lide mig at spille det her spil, eller andre lignende spil. Og som altid, så ses vi i den næste episode. Kan have en rigtig god dag, og så ses vi i den næste episode. Bye bye. Bye.